Det kunne være fucking grineren, hvis Lolland fik ham med den AT. Ja. Han har et skud jo. Tilbage. Han er ingen gun også. Det er hurtigt overstået det her. Jeg tror, ja, det er det. Jeg mener med spawnet, altså han skal løbe ind der. Prøv at se Pugdal, han ligger bare klar til ham. Jeg tror Pugdal får ham lige med. Ja, det tror jeg også, han løber. Han kan lige godt sige, ikke ondt om Pugdal, men det bliver fedt, hvis han bliver den heldigste skytte. Ja, ja. Det vil passe meget godt i hvert fald. Det ved det. Ah, men prøv at se, han ligger. Han venter bare på ham. Kom så. Ja, det tror jeg. Ja. Oi, der er han. Han er på. Ej, kom så. Kom så. Nå, der kom der røg. Så. Nej, Pugdal. Nej. Kig ned i graven. Man får næsten lyst til at sige det til ham, ikke? Kan han ikke se ham? Nej, det er fandme. Kan han ikke se ham, eller hvad? Nej, nu kan han ikke se ham. Nej, det kan han ikke. Jo, han... Nej. Kom så, Lolland. Han kan ikke se. Lolland bare rejse sig. Ja, Lolland skal bare rejse sig op, så er den der. Ej, det griner han, det der. Så, og så skyder han. Nej! Nej! Du kan tage mig! Hvad laver Lolland? Hvorfor skød han der? Ja! Ja! Han afslørede sig selv. Ja, han gjorde. Hvad er det, Pugdal? Hej, mand. Lollers, hvad laver? Hvorfor skyder du? Jeg fik slået min mus mod tastaturet. Ja, hvor er det godt. Vi står begge to og sigter samme vej, og så skyder vi til Pugdal kan se dig. DKB's uheldigste skytte.